så vil jeg gerne byde jer alle kære fremmødte en hjertelig velkomst til Foreningen Vestjyllands Kunstpavillons første fernisering her af udstillingen i Arne Havn Sørensens Museum. For bestyrelsen i foreningen er det en glædens dag, hvor vi nu får en ekstra stor kunstnerisk ben at stå på, til glæde for vores mange gamle og nye medlemmer og gæster. Bestyrelsen har nu med råderum over det nye museum samtidig nået et kunstnerisk niveau, der har givet os den ønskede status, som vi har arbejdet hen imod fra foreningens start i 2010 og åbningen af Vestjyllands Kunstpavillon i 2012. Der er med værkerne i museet udstillingen tale om en enestående gave fra Dorte Stenbuk Krabbe og Arne Haugen Sørensen, hvormed vi har fået utrolig meget nyt og stort at byde på. Tak for det. Som Arne Haugen Sørensen har skrevet, da han brød igennem som kunstner, var det taler om et hul i muren, og senere i kunstnerens udvikling, at kunst formår at slå et hul i muren. Det var også et af temaerne, der blev fremført af flere talere den 13. august i år i Aarhus Valgmenighedskirke ved afsløringen af Arne Haugen Sørensens fantastiske maleri på godt 3x10 meter, den store fortælling, der udtrykker hele bibelhistorien i billeder. Her i Hvidebæk har vi også fulgt op på det emne og en fysisk slået hul i jord i muren. Også i jorden, ja. Vi har faktisk også gjort det i jorden. Men særligt i muren fra Vestjyllands Kunstpavillon ind til et unikt kunstnerisk oplevelse i Arne Haugen Sørensens museum, som vi alle fremmødte kan glæde os over ved ferniseringen i dag. Denne mulighed for oplevelser kommer ikke til Hvidebæk, Ringkøbing Skjern Kommune eller Vestjylland af sig selv. Det kræver drømme, høje mål, en lang ventetid og en hel del arbejde. For en hel del år siden fik nogle borgere i Hvidebæk en idé om at skaffe kunst til det offentlige rum. Det havde på det tidspunkt for os borgere vist sig, at billedhugger Jens Lund var født i Hvidebæk på Hvidebæk Kro. Ideen og arbejdet med at skaffe kunst blev kronet med en flot gave fra Statens Museum for Kunst, der donerede byen en stor granitskulptur midsommer, i øvrigt han selv til datter, men af Jens Lund til opstilling i Hvidebæk Anlæg. Allerede på det tidspunkt blev det drøftet mulighederne for en bygning til kunst, men der skete først noget, da arkitekt Henning Larsen fik forbindelse til Hvidebæk. Derfor vil jeg takke for, at drømme kunne mødes det rigtige sted på det rigtige tidspunkt, og at bestyrelsen i dag kan præsentere et nyt, unikt formidlingssted på kunstrute A15. På bestyrelsens vegne vil jeg gerne hermed åbne, med disse ord åbne udstillingen. Tak for ordet. Jeg har været så usandsynligt heldig, sådan helt tilfældigt, at møde de rigtige mennesker på det rigtige sted og på det rigtige tidspunkt, som om det hele var forudbestemt. Fra Dorte og min store fællesudstilling i Kunstpavillon i 14, til vi i dag åbner dette skubbe museum, der bærer mit navn. For mig er det naturligvis en stor glæde at opleve mine billeder i dette smukke hus. Jeg er faktisk det, man kalder lykkelig. Men et museum er noget større og mere end kunstneren selv. Det tilhører alle, og jeg håber, det vil blive til glæde for Hvidebæk og en masse andre mennesker. Ligesom jeg håber, at samlingen efterhånden vil udvides og også omfatte værker fra tidligere perioder. Tak til Dorte, der udover at være den glade giver af værkerne, også er den, der med hård og kærlig hånd har præget ophængningen, så den fremstår smuk og enkel. Jeg må indrømme, at det gjorde ondt på flere af mine favoritbilleder,
trods mine protester, endte i magasinet. Det var simpelthen ikke plads til dem. En særlig tak til Erling og Jan og Søren, for ikke at nævne de skønne, stærke kvinder bag dem. En stor tak til de generøse fonde og Søren Nielsen, der diskret bag det hele såede et lille frø, som han ikke rigtig vidste, hvad var for noget. Og som han, som han sikkert troede var en lille blomst, og som viste sig, at det var et rigtig stort træ, han havde plantet der. Til sidst, men ikke mindst, en kæmpe tak til alle de brave frivillige ved store arbejdeprojektet. Uden det store arbejdeprojektet overhovedet ikke kunne lade sig gøre. Tusind tak, og tak til alle sammen for fremmødet. Tak. Mange tak til Arne, og mange tak til jer alle sammen, fordi I vil komme. Det er en stor glæde for os i bestyrelsen at se, at der er så stor opbakning. Det håber vi, der fortsætter. Vi kan nok ikke få sådan en regn med det hver og hver, men en gang imellem er I turen her omkring Arne Haugen Sørensen Museet og se de store værker, som vi jo klart om nogle tid vil skifte ud, men det går ret lang tid, så I har tid til at komme og se den flere gange, eller er her nu. Og ellers vil vi høre lidt efter musik nu her, og så er I velkommen til at besøge vores café, hvor der er lidt til gaden. Så indtil nu, tak for nu, og værsgo. Ja.